Den kan jeg godt forestille mig foran en dame på en eller anden bar eller sådan noget. Den er bare lige i øjeblikket. Det er bare pege. Hvad siger han her? Hvad siger han her? Ja, hun er ikke god til at danse. Over den igen. Billedet sammen med loven, det bliver der meget godt. Det er bare identisk med hinanden, eller hvad? Jeg synes, at loven er bedre, det kan jeg godt.